Ej. Hvad elsker os? Nej. Vi er lidt mainstreamer, bitches. Swag YOLO. Nej. Og alt det der. Duckface. Duckface. Jeg kan ikke. Første spørgsmål er fra Jeppe. Ja. Og han spørger, hvad synes jeg om mig? Fed. Hey! Nå. Jeppe, du er min bedste ven, så selvfølgelig så er du en fantastisk dreng. Jeg synes, du er meget sød. Altså, du virker flink. Jeg snakker ikke så meget med dig, men jeg snakker med dig igennem vejen her. Men du virker rigtig sød. Så kom spørge Karina. Hvad synes jeg om mig? Du er min søster. Jeg synes, du er meget sød. Altså, du ved, hvad jeg synes om, at du er ligesom min søster. Min søster forhold til min nu har, ikke? Jeg synes, du er rigtig sød. Og vi har snakket meget sammen og været meget sammen. Og det var mindre. Været meget sammen med hende der. Hvad din type af? Så grim. Tag det. Nej, du skal ikke råsnæve det. Det gør jeg heller ikke. Det er sundt fun. Nå. Ja, du er en fantastisk sød pige. Og jeg er glad for, at vi kender hinanden. Men vi snakker ikke så meget sammen. Som sådan. Længere. Men... Min gud, der er du. Og så spørger hun igen, hvor pæn er fra 1 til 10. Jeg synes, du... Jeg synes, du ligger på en... god 8. Jeg synes også, du er rigtig, rigtig flot, selvom du er min søster. Jeg synes, du ligger på... Altså normalt havde jeg så sagt det der til min søster, så havde jeg sagt, at hun var pissegrim. Ja, men jeg bare ser forskel på søster. Jeg ved, at min søster, hun er sådan meget, hun tager meget det personligt. Du ved, jeg elsker Karina! Ja, du ved godt, jeg elsker dig. Jeg synes, du er sådan ligesom rigtig god 8. Du er flot. Du er bare rigtig flot. Du har givet mig en 49, din so. Ligesom... 9 af en 10. Jeg sagde ligesom Brigitte. Du sagde ligesom en god 8 til hende også. Ja. Og så ligesom Brigitte. Jeg siger det samme som dig nu. Nå. Tak. Over. Jeg godt kan lide One Direction fra 1 til 10. Ved du hvad? Er du den dummeste i hele... Er du dum eller sådan noget? Du ved, hvor meget vi elsker One Direction. Så vi filmer. Ja, for satan, det er sgu da også rigtigt nok. Vi elsker dem. Vi er fuldstændig forarvet over, at du kan stille sådan et spørgsmål. Fuldstændig. Det er sådan. Vi er fuldstændig. Men jeg kan sige... 10 millioner, 1000 milliarder, mange. Nej. Jeg siger selv. Hvis det er One Direction der, One Direction der, One Direction der. He's so chill. Og mit fine cover. Så hedder det bare... Jeg har 12.000. Hun har 12.000 billeder på One Direction på sin computer. Yeah. Og den bliver ved med at load. 3, 4.000, 6.000, 7.000, 8.000. Det er det. 8.574. Ja. Så der er mange billeder. Det er altid dejligt. Mit skæg kan rykke op. Måske fordi de... Og så kage og chips. Kage. Kage. Det smager ligesom godt. Kage. Men chips, chips, de føler også godt efter mig. Jeg kan godt se, at Camilla har fået lidt for meget kage. Du er lidt tyk i dag. Det var nok også godt på mig, men fuck it. Du er bare fed. Jeg elsker at være tyk. Det er så hyggeligt at være tyk. Ja, vi har gjort det til en hobby. Det er en hobby, vi har sammen. Er Justin ikke en lille smule pæn? Jeg synes ikke, han er grim. Altså, det er også Karina, der har spurgt. Ja, det er også Karina. Jeg synes ikke, han er grim. Jeg synes, han er en flot fyr. Ja, altså, det er det samme. Altså, selvom jeg elsker One Direction, og jeg ikke helt vildt godt kan lide Justin Bieber, så altså, Justin, der fejler ikke noget med hans udseende. Han er mens hans musik,
der kan, ifølge mig, laver han nogle bummer der. Så er der indimellem, han godt lige kan lave noget. Min nu, den kilder. Jeg skal nys. Nys! Hamster! Hvad? Og Katja. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er rigtig, rigtig sød, og du er smuk, og du er sød, og du er dejlig, og du er bare fantastisk. Du er simpelthen fantastisk. Det er bare fantastisk. Det er ligesom indenunder. Der ligger sød og dejlig og pæn og alt det der indenunder. Det er så sødt. Det er altid så sjovt at være sammen med. Ja, Det er random en gang imellem. Du minder om os. Nej, det tror jeg, hun gjorde indtil. Det tror jeg, hun gjorde. Det tror jeg før heller ikke. jeg tror, vi har... Vi ved godt, du kan. Vi transformerer så mange Ja. op til sin. Er vi gode veninder eller veninder? Jeg vil sige, at vi er rigtig, rigtig gode veninder. Jeg vil også sige, at vi er gode veninder. Meget gode veninder. Vi får det sover! Det billede, jeg har med dig. Hvor ligner du vildeste hamster. For pæn er jeg fra 1 til 10. Jeg synes, du ligger på en 100. Jeg vil sige en 8 eller en 9. Så Mark Køb dig. Bang Andersen skriver, kan Kan I elefanter? Nej, de er tykke, de er grimme, de er klamme, de lugter. Det er derfor, du ligner en. Ja. Det ligner mig. Jeg hader elefanter. Jeg hader elefanter, jeg synes, de er grimme at se på. Ej, har du set alt det der flæsk, der de går rundt med? En gigantisk guldmåtte, der bare går rundt. Det er bare sådan en rå skideri, der bare går... Jeg vil så sige, at det er virkelig, virkelig grimt. Cecilie, skråd Jensen spørger. Cecilie skråd Jensen spørger, hvad synes jeg om mig? Og jeg synes, du er rigtig sød. Du er sød. Jeg kan godt lide dig. Du er en dejlig pige. Jeg synes, du er syg. Ved da Skældet dusk. Du er faktisk ikke særlig klog, hvis man tænker over det. Og mange gange, hvor man tænker, har du farvet dig selv brun? Har hun det? Jeg kan ikke huske, om du har. Hun er ved slå på sig hårfar og rygge. Du er en lille løb på dig. Men du er sød, men du kunne godt gå for at være en blondine. Ja. Hvad er din dobbelthæde? Hans Henning. Ja. Og så Mark, han skriver, Hvad synes jeg om mig? Jeg synes, du er meget flink. Du er en okay god ven for mig. Du er sød nok. Fint nok. Lidt meget underligt. Jeg snakker ikke sådan med dig. Men fint nok. Okay, så spørger Anja. Hvad synes jeg om mig? Jeg synes, du er sød. Du er flink. Jeg synes også, du er flink. Okay, så udseende fra 0 til 10. Jeg vil sige, du ligger på en 6'er. Jeg vil også sige 5-6 stykker. Så har du du ven eller veninde? Du er en veninde. Ja, det vil jeg også sige, du er. Hvad er det bedste med mig? Det bedste, det er, at du er... Til de grin. Ja, du er virkelig hyggelig. Jeg elsker Ej, at grine. ja, Jeg dør altid at grine af det selv. Du er bare så hyggelig. Og så hvad er det dårligste ved mig? Det er... Jeg ved ikke, hvad det dårligste er. Det, Altså, jeg er meget lidt ked af det. ja, det gør du. Men Be happy! er vi veninder, og hvor meget fra 0 til 10? Vi er veninder igen. Ja. Og jeg vil sige, at vi ligger på en 5-6 stykker. Jeg vil også sige, at vi ligger på en 5-6 stykker. Vi snakker godt sammen. Ja. Så din personlighed fra 0 til 10, og der vil jeg sige, at du ligger på en 8. Jeg Du er rigtig sød. En 7'er for mig. Og så Mikkel Mikkel Peters. Peters, Spørger, du så. kan I vise så meget, I elsker et det? Dumt Om spørgsmål. vi kan. Altså, 3, 2, 1. Og ja, man kan godt dø af grin. Det kan man faktisk. Prøv
Prøv at tænke på, hvis de sveder. Og så er det lige, hvis de kaster sådan en vandflaske. Vi kan slet ikke beskrive, Hvor meget vi elsker. hvor meget vi elsker dem. De er så Det venter så anderledes. beskrive, hvor meget vi elsker dem. Vi er simpelthen... Og det er altså ikke kun fordi, de er pæne. Nej, deres musik er også god, og de var så gode, deres fans. De er bare, altså, de har bare det hele. De er bare dejlige. De er fantastiske. Så fantastiske, og det... De er så dejlige, jeg elsker deres musik, og jeg bliver altid så glad af det. De er skønne. Og så er det bare en bonus, at de flotte. Ja. Så spørger Mark igen. Justin B eller 1D? Du er så dum, Mark. Er du dum? Er du dum? Du er så dum. Helt seriøst. Er du dum i hovedet? Ej. Ja, det kan vi One nok godt regne ud. Direction. Klart One Direction. I'm a big directioner. Der findes sgu da ikke roser i en regnskov. Klap 3!